Vi har en velfærdstrekant, og nu vil vi forklare noget om de tre forskellige arenaer for behovsopfyldelse. Vi begynder med markedet. På markedet der mødes købere og sælgere. Man bytter og udveksler varer og tjenester, og helt ideelt set så har alle købere adgang til alle sælgere. Penge er det primære betalingsmiddel, det er simpelthen nemmest. Men mange behov de tilfredsstilles via markedet. Man taler blandt andet om, at behovet for sikkerhed det tilfredsstilles via markedet. Man har bolighandler og behovet for mad, man kan købe i supermarkeder osv. osv. Man taler også om økonomisk magt på markedet. Den handler blandt andet om, hvem der har den bedste adgang til markedet, og desuden hvem der kan definere, hvad der er værdifuldt i samfundet. Det er de forhold, der præger handel, og som har betydning for prisdannelsen. Det kalder man markedsmekanisme. En af de vigtigste, det er udbud og efterspørgsel. Udbuddet, det er virksomheden, det er mængden af en bestemt vare på markedet. Er der et stort udbud, det er en lille pris. Efterspørgsel, det er forbrugerne. Hvad vil forbrugerne have til hvilken pris? Prisdannelsen den sker som et sammenspil mellem forbrugere og virksomheder. Det kan forklares som et signalsystem, som vi så ikke lige har her. Men det foregår sådan, at hvis der er mange varer, og prisen på en vare den er ret lav, så er der mange forbrugere, der gerne vil købe den. Det betyder, at firmaerne, virksomheden, de sætter prisen op. Forbrugerne køber mindre af varen, så sætter virksomheden prisen ned igen, og forbrugerne begynder igen at købe varen, og sådan cirkler det rundt. Desuden er der også andre ting, der præger markedsmekanismen. Man taler blandt andet om oplevelsen af handel, eller ekstra gevinster ved handel osv. osv. Civilsamfund. I det civile samfund er der sociale netværk og fællesskaber. Og det udgøres af familie, venner, frivillige, foreninger osv. Mennesket hjælper hinanden med at opfylde behov af følelsesmæssige og personlige grunde. I modsætning til markedet gøres det her uden betaling. Ingen regler og systematik. Ingen regler og systematik præger civilsamfundet, men det gør uformelle normer og forventninger derimod. Mange sociale behov opfyldes her, især hvor marked og stat ikke er i stand til det. Statens opgave er at sikre at opfylde en række af borgernes behov. Ingen borgere skal lades i stikken og være i risikozonen for at blive marginaliseret. I Danmark, velfærdsstat, staten omfordeler penge ved hjælp af skat og afgift. Til gengæld er det muligt at få økonomisk støtte og diverse velfærdsydelser, hvis man har brug for det. Der er 3 forskellige måder at styre økonomien i en stat. Den første er markedsøkonomi, og det findes i det meste af verden. Og der er fri konkurrence, og pris og produktion fastlægges på baggrund af udbud og efterspørgsel. Så er der planøkonomi, og det eksisterer ikke rigtig længere nogen steder i verden, men det er tidligere blevet anvendt i Østen, i blandt andet Sovjetunionen. Staten planlægger økonomien nogle år ud i fremtiden. Ingen udbud og efterspørgsel. Staten bestemmer prisen og mængden af varen, der skal produceres. Så har vi så blandingsøkonomi, og det findes her i Danmark. Og det er en kombination af markeds- og blandingsøkonomi, planøkonomi, stadig udbud og efterspørgsel, men også stor offentlig sektor og stor offentlig produktion. Som individ så kan man gå til de 3 forskellige arenaer for at få opfyldt de forskellige behov. Men generelt så er grænserne mellem de 3 arenaer flydende. Mange behov de kan opfyldes alle 3 steder. Her ses så et billede af behovstrekanten.